Og god dag igen, og velkommen til Monko TV. Jeg er John Olsen, dansk YouTuber, og det her er min nye videoserie. Leo Vegas spilautomater, jeg skulle lige have nogle servietter ned under bordbenene, som ikke, kamera ikke rykker, det gør det, nej. Det her billige bord, det rykker. Yes, men det er min nye videoserie. Leo Vegas spilautomater, jeg prøver at spille på alle 510. Og det er del 22. Og vi har simpelthen været på den der Goldwins færde, som ikke gav noget. Men lad os nu bare lade være med at snakke om det tidligere. Vi går ind på den der copycat, og jeg har været at tjekke. Den tager altså imod bonuspenge. Yes. De 500 er røget, jeg har sat ind i dag, og vi er nede i bonuspenge, og de mistede et eller andet på natten. Men nu er vi her, så vi skal ikke tænke på, hvad vi mistede på den tidligere. Men nu er vi her, og copycats, og yes, det er så en 2,5 kroner, og det er jo sådan lidt giftigt for min salter. Og vi vil selvfølgelig kigge først. Copycat Fusions. Der findes fire slags kattesymboler: rød, pink, blå og en gylden kat. Den gyldne kat symboliserer Y-symbolet. En fuld stack af nogen af kattesymbolerne, eller en stacket Y, der dækker alle positioner på hjul 1 i hovedspillet, udløses funktionen Copycats. Et stacket symbol eller funktion, der dækker 3. Yes. Men man kan pause videoen, så kan man selv læse. I funktionen Copycats forvandles alle kattesymboler, der fremkommer på hjul 2, 3, 4, 5 til samme. Jamen, jeg forstår ikke altid, hvad det er, for jeg kender overhovedet ikke spillet, og der er hjul og alt muligt mærkeligt. Alle slots er forskellige. Ja, free spins skal vi have 3 af de her. 3 bonussymboler, hvor som helst på hjul 1, 3 og 5 i hovedspillet, udløser 10 free spins på det her. Bonussymboler, der fremkommer hvor som helst på 1-3 free spins, udlægger 10 ekstra. Yes. Så er der wild-symbol. Et fuldt stacket wild-symbol. Det dækker alle positioner på hjul 1 i free spins, udløser funktionen copycats. Alle er en mulig, yes. Så er der udbetalingsværdier. Det er de høje værdier. Og møntværdi, det er 10 øre. Så 100, det må være 10 kroner, så er det 20 kroner. Og det er de høje, de firkantede, og de lave af kattepoterne. Ja, de meget høje er de her. Og 25 linjer. Ja, yes, så faktisk, hvis det var 1 øre, en møntværdi, så faktisk billigst muligt, det vil være 25 øre. Så. Yes, men vi må simpelthen håbe, at i hvert fald værste tilfælde, så taber jeg jo 200 nu. Yes, jeg holder min mund, og lad os kigge lidt, hvad der sker her. Hvis den høvler 40-50 spins ned og vinder 0 kroner, så bliver jeg altså også nødt til at stoppe. Så er vi tabt over 100. Ej, det kan vi simpelthen ikke. Jeg har simpelthen kun 340. Det er det, som jeg er mest bekymret for. Ja, nøjagtigt hvad der sker nu her. Ja, den bare høvler 10 spins og 25. Jeg har vundet 50 øre, og det er jo en ren katastrofe for min salto. Og 1 krone, det er jo simpelthen det er ikke godt at se på for mig. 1 krone højeste, 2 kroner, og et spin koster 2,5, så
Der må der være lidt der. Okay, 16. Men 25 kroner er altså kun 10 spins, så skal jeg altså op på... der var noget der. Sådan en halv. Ja, og stadig, det er 5 spins eller sådan noget lignende. Det er ikke noget som helst. Men nu giver den der bare lidt. Det var da dejligt. Oha. Uha, fortsæt. 57. Er jo den bedste indtil nu. Skal vi have den? Uha, det var heldigt. 10 free sprints, og vi starter med 373 kroner. Det har vi faktisk tjent nu. Men kunne altså være lækker lige vinde 200-300. Så vi havde noget videre til det næste. Okay, 40 kroner, men det er ikke særlig meget. Men vi er lidt op med pengene. Det går altså hurtigt den anden vej. Skal vi have den igen? Kom så. Så er vi for heldige. Og det var heldigt. Men jeg tror, den fortsætter selv. Ja, fik 40 kroner sidst. Den kan sikkert også fortsætte, at man får 10 mere free spins ind i free spins. Og så den sidste her. Okay, den har simpelthen givet 40 igen. Jeg ved ikke om den lukker ned selv, det gør den. Jeg har lavet 50 spins, og vi er lidt op med pengene. Og vi har... vi har prøvet to af det der bonusspin, så jeg ved ikke om vi skal... bare sige farvel og tak. Starter på 373, starter vi på. Og godt rart at have en lille overskud videre til næste spil. Og det ender de dyre slots, det her.
har vi 60 pence. Jeg tror, vi skal... Yes. Vi har prøvet 2 af de bonusspil, og vi har prøvet 60-70 spin, og vi er en lille smule. Det er ikke særlig meget, 50, men det er altså bedre, end vi har mistet 200. Så... Det bliver jeg nødt til at gøre, eller kommer vi ikke så meget videre i det her spil her. Og den her copycat, jeg har ikke skrevet titlen ned. CO. Ja, lille overskud. 373,10. Og vi har 435. Ja, men de der 60 spins, vi har lavet, det er altså også 150-60 kroner. Og så vidt jeg løs, jeg kan regne ud. Det er cirka 60 kroner, lille overskud på 60. Det er rigtig godt. Ja, videre til næste her. Og det var en fin en, men det er 2,5. Jeg har ikke råd til det. 100 spin, det er 250. Så vi kunne også have tabt 200 her, det kunne vi godt, men det gjorde vi så ikke. Videre til næste, og cut.